Opgave E6. Temperaturfølsom modstand. Opgaven er delt op i en opgave A og en opgave B. Opgave A. Bestem NTC-modstandens resistans ved 20 grader Celsius. Beregn strømstyrken gennem NTC-modstanden ved denne temperatur. Jeg starter med at aflæse resistansen ved 20 grader. Det vil jeg aflæse på grafen, og det er aflæst til 1,25 ohm. Og da jeg kender resistansen, som vi får givet her ud fra grafen, og plus den anden resistans, som er seriekoblet med, så lægger jeg de to sammen, så kender jeg den samlede resistans, og jeg kender spændingsfaldet. Og det smider jeg ind i Ohms lov og løser for strømstyrken, som jeg har gjort her. Og vi får så ud, at strømstyrken den er lige med 1,95 milliampere. I opgave B, der skal vi så finde ud af, hvor varm den her NTC-modstand bliver, når omgivelsernes temperatur er 19 grader. Og vi får den her formel givet, som er med den effekt, NTC-modstanden den afgiver varme til omgivelserne. Og vi har fået A givet her nedenunder til 25 milliwatt per Kelvin, og vi har fået strømstyrken at vide også til 10 milliampere. Det jeg har gjort, det er, at jeg ved, at effekten den er også lige med R gange I anden, og så har jeg sat de to lige med hinanden. R gange I anden er lige med A gange T af modstanden minus T af omgivelserne. Og den isolerer jeg så, i den der isolerer jeg R, og så løser jeg med solve. Jeg har sat de givne tal, vi fik fra opgaven ind. Strømstyrken og 25 ind for A, og så 19 grader, som er omgivelsernes temperatur. Det duede ikke lige med enheder, så det ser vi lige bort fra. Og vi får det her 0,25 T minus 4,75 ud, og det kan jeg se, det er en lineær funktion. Så det sætter jeg ind i grafen, som vi fik i opgave A. Men da vi ikke kan komme ned og se negative resistanser, så laver jeg to nye støttepunkter for at lave den her linje. Og jeg har lavet et støttepunkt, hvor jeg siger, at resistansen er 1 kiloohm. Og der fik jeg så en temperatur på 23 grader, og så har jeg sat en ny resistans på 2 kiloohm ind og fået 27 grader. Så har jeg lige været inde i Paint og tegnet den. Og så kan jeg se her, hvor linjen den skærer den anden graf af NTC-modstandens temperaturafhængighed. Der kan jeg så se, at den skærer den ved 23,3. Ja, så der. 23,3 grader. Så det er sådan set svaret.